So you came to visit the school today? Yeah, just tell me, you speak in Danish, English, whatever you feel. Jamen altså, jeg gik bare rundt inde ved banegården og havde ikke rigtig noget at lave. Så jeg tænkte, så ville jeg besøge skolen igen. Ja. Fordi det er altid fint, de er altid rare. Specielt Henrik. Okay, yes. And you've been in the school for how long here? Jeg startede i 7. klasse, og så gik jeg der i 3 år indtil 9. Og så tog jeg 9. klasse afgangseksamen, og så gik på efterskole. Så det er et år siden, jeg stoppede over. Men det er de fedeste 3 år i mit liv, altså. Ja, okay. Kan du find out words to put to... Jamen altså, den måde sammenhold der er på skolen på, og så også, også mellem lærerne og eleverne. Og den måde de ligesom prøver at sætte sig ind i, hvad der er, der foregår ved eleverne. Og det princip de kører med, at hvis de ikke har lyst til at lære det, så lærer de det ikke. Så de skal lære det, hvis de har lyst til det, igennem leg, computer, alt det der. Og det har gjort en helt vildt stor forskel i forhold til folkeskolen, som jeg gik på før, hvor jeg gik i 6 år. Og der lærte jeg ingenting i forhold til, hvad jeg lærte på det første år, jeg gik her. Også da jeg startede på skolen, der fik jeg en ven, der hedder Daniel, som jeg faktisk bor sammen med nu. Det er det ikke? Ja. Han er flyttet ind hos mig, fordi at så får han udboende SU, og vi er nærmest brødre. Altså, okay, it really functions well. Ja, vi har kendt hinanden i 4 år, og der er ikke, du finder ikke bedre venner end os 2. Altså. That's amazing, yeah. And you both were at the same school here, yeah? Ja, vi startede begge 2 i 7. klasse her. Og så gik jeg her i... Nej, han startede i 8. Jeg startede i 7. Ja. Og så gik han ud i 9. klasse. Så gik jeg kun i 2 år. Og så var jeg i gang med en uddannelse på TX. Og så gik jeg ud, og så tog jeg på efterskole. Og så mens jeg var på efterskole, der lånte han så mit værelse. Og så, har vi bare boet samme siden. Ja, se. Det er virkelig genialt. Ja. Jeg har da stadigvæk, altså alle dem jeg gik i klasse med, dengang jeg kiggede, dem er jeg også stadigvæk venner med. Og jeg mødte en af dem i forgårs, og jeg mødte en i dag. Og jeg skulle da hilse fra dem alle sammen, og jeg skriver stadigvæk med dem alle sammen alt muligt. Fede venner, jeg har fået her. Geniale venner. Og de også tænker ligesom dig om skolen? 100%, altså. Aske, som gik her førhen sidste år, som har gået over på noget mærkeligt HTX, noget Nyborg. Han siger også, at det er den mest geniale skole, han har gået på nogensinde. Og det samme med Martin og Asbjørn, som stadigvæk går her, han synes også, det er den mest geniale skole. Ja, virkelig genial, den her. Også den måde, man kan komme tilbage til skolen og føle sig velkommen og blive taget imod med åbne arme. For eksempel mig, som skulle tage en pædagoguddannelse, eller ville have taget, hvis jeg kunne. Der fik jeg da også at vide, at jeg kunne da nemt få en praktikplads her, hvis det var. Jeg kom ind på uddannelsen, så ville de da tage imod mig som den første. Ja. Så er det altså, man får ikke venner på samme måde, som man gør her. Nej. Det er noget specielt. Nej, that's absolutely, yeah. That's really... Som ligesom kommer imellem personer. Også den frihed, man har, når man er i timerne og sådan noget. Hvis man føler, at man ikke kan magte opgaven, man har fået, så sætter man sig bare ned, og så laver man lige noget andet, og så kan man vende tilbage til, når man har lyst. I stedet for at blive tvunget til det, og så på den måde ikke rigtig lære det. Fordi så går det bare ind i det ene øre og ud af det andet. Hvor at hvis man får tid til det, og gør det i det tempo, man selv har lyst til, så bliver det hængende. Yeah. The tempo which you're learning, etc. Ja. It's really good. Yeah. Og så det med, at de kører computer, det er altså, kører nymoderne, det er genialt. Det har virkelig gjort en stor ting i forhold til. And you've learned a lot through the computers and... Ja, de spil, vi har spillet på computerne og alt muligt. Det engelske, jeg har lært for eksempel, det lærte jeg meget af de computerspil, vi spillede, fordi de foregik på engelsk. Ja. Og det er så også grund til at tale amerikansk i stedet for engelsk, men det er jeg slet ikke noget imod. Men jeg har lært meget mere ved hjælp af computeren, fordi man kører ligesom i sit eget niveau. Og den kører i en mere, også hvis der er noget, man ikke forstår, så kommer læreren hen og hjælper med det samme. Og prøver at få opgaven løst den op sammen med en.
Hvor hvis det er en folkeskole, så vil de bare sådan, du kan godt gøre det selv, og du skal bare komme så i gang. Det gør de ikke her, der sidder de sig ned og hjælper, og prøver at forstå opgaven sammen med en, og se det fra samme problemsvinkel, som man selv har. Og det har virkelig gjort en stor forskel. Okay, yeah, that's really. Well, thanks very much. Sharing. That's really good. And you may want to come back later, maybe to a practice place or something. Or... Ja, altså 100%. Hvis jeg har mulighed, jeg går jo mange job i øjeblikket, eller jeg har job, men jeg har da spurgt, om jeg kunne få job hernede, det kunne jeg da godt. Lige snart de mangler en, så er det mig, de ringer til. Så det støtter jeg da meget op om, og det der, altså, hvis jeg kunne få et job hernede, det ville være genialt. Altså børnene hernede, alle mulige, de er søde nok. Yeah. Have you been able to talk to other people you've met about the school to explain how it works? Ja, altså, nu er jeg jo så gået ud af skolen, så det vil sige, at jeg har ikke så mange, jeg kan få ind i skolen. Ja. Men jeg har da forsøgt at overtale for eksempel mine egne forældre til at få min lillebror ind på skolen, fordi han har selv problemer på sin egen folkeskole. Og jeg mener 100%, at hvis han kommer herover, så lærer han meget mere. Og jeg har også snakket med alle mulige i fritidsinstitutioner, hvor jeg ligesom har været inde og fortælle om, hvordan at den her skole ligesom støtter op om børnene på en bedre måde end en folkeskole, hvor der sidder 24 i en klasse, og kun 2 af dem bliver hjulpet af læreren. Hvor heroppe der sidder der 12 i en klasse, og alle 12 bliver hjulpet af læreren. Man betaler det ekstra, fordi det er en privatskole, skråstreg friskole. Men jeg synes, det er 100% det værd. Okay. Der er ikke nogen skole, som lærer på samme måde. Det er virkelig noget specielt. Og de oplevelser, man har fået, det er genialt. Jeg kan huske, en af de første år, jeg gik her, der skulle vi spille skuespil. Og så fordi jeg er rødhåret, og vi skulle spille Lille Rødhætte, så rent for sjov, så siger jeg, at jeg skal da være Rødhætte. Og så, yes, det skal du så bare være for, at så vide min lærer, og så gik vi helt vildt op i det, og det blev sådan lidt for meget sjov, og lidt for lårkort kjole og alt muligt. Men det var genialt. Ja, det er ikke noget, man oplever på en folkeskole. Der skal det gå stille retning, og ja. Hvor her der er det sådan lidt mere slap lige, når I gør det på jeres måde, fordi så er det jer, der får mest ud af det. Ligesom den måde, man lærer mest på. Det er det helt, ja. Tusind tak for at du fortalte os det. Det er så lidt. Okay.